kommer fra Paris, og vi har været sindssygt glade for at være med her på modemessen på Venons stand. Det er fedt at være omgivet af gode medarbejdere og stærke brands, som er glade og har en fest, som er dybt professionelle omkring det, de laver, og engageret, men samtidig også har plads til sådan nogle sjove indslag som os.